Velkommen til Guldknappen, den eksklusive webshop for kvinden, der elsker forkælelse. Besøg os på guldknappen.dk og få adgang til vores spændende sortiment af tøj, smykker og tasker i de bedste danske og internationale mærker. Alle vores varer er nøje udvalgt til kvinden, der holder af lækre designs og kvalitetsmaterialer. Oplev vores store udvalg af dametasker i ægte læder, hvor der ikke er gået på kompromis med materialet. Lad dig forføre af vores store udbud af smykker og find inspiration til din garderobe i den store kollektion af moderigtigt dametøj. Hos os er kvaliteten i højsædet, og vi fører en lang række af de bedste brands fra både Danmark og udlandet. Det er nemt og sikkert at handle hos guldknappen.dk. Webshoppen er åbent 24 timer i døgnet, og ved bestilling inden kl. 15 afsendes din bestilling samme dag, naturligvis flot indpakket. Guldknappen tilbyder gratis fragt med GLS, og du har altid 14 dages fuld returret. Vi vægter tryghed højt, og vi er medlem af Trustpilot, som er din garanti som kunde for blandt andet en sikker transaktion og købsoplevelse. Vi glæder os til at tage imod dig på guldknappen.dk og vise vores spændende sortiment. Guldknappen.dk, eksklusiv webshop til kvinden, der elsker forkælelse.